Modsat det meste legetøj, som ryger ind og ud af markedet, er dukken tidløs. Man kan tro, at dukken bare er et stykke legetøj, men den er meget mere end det. Dukken har altid været med, når børn gennem leg har lært livet at kende. Jeg må gerne lige deles lidt. Karoline, hvor mange har du? Jeg er kun 2. Jeg er 2. Lektor på pædagoguddannelsen i København, Dorte Rudi Andersen, har beskæftiget sig meget med dukker i sin undervisning. Dukken er tidsløs på den måde, at den har skiftet udtryk gennem tiden, men funktionen er den samme. Og funktionen er den her med, at barnet øver sig i sociale kompetencer via dukken. I børnehaven Bullerby i Aarhus leger Karoline, Bella og Johanne med dukker. De kan bedst lide at lege mor, far og børn. Kan dukkerne være børn, og så kan passe dem. Og så er de babyer. Og mor, en stor søster og en storebror. Nej. Det er godt nok kort at passe babyer. Nej, det synes jeg nu ikke. Altså, alting kan jo være dukker. Altså, og det er jo det, der er så befriende ved børn, at hvis man kun har én dukke, så kan køkkenrullen heldigvis være den anden dukke, eller garnnøglet kan være den anden dukke, eller man kan lave en dukke ud af et eller andet, hvis man har brug for dialogen og relationen dukkerne imellem. Inspektøren for Legetøjsmuseet i Den Gamle By har et bud på, hvor længe dukker har eksisteret. De første dukker, jeg har hørt om, er fundet i det gamle Egypten. Altså, så taler vi om 4.000 år siden. Og man har brugt dukker altid. Der har altid eksisteret dukker. Dukker i Danmark har fra 1700-tallet til 1900-tallet ændret form fra at være dukker, der ligner voksne, til at være dukker, der kan ligne børn. Til fattige børn, der vil man typisk have lavet kludedukker, hvor man simpelthen har taget det stof, man nu kunne finde i en krog eller ude i laden eller et eller andet sted, ikke? Og så brugt det. De er tidsløse, fordi man til alle tider har leget med dukker, og de er netop ikke tidsløse, fordi de spejler den tid, de er skabt i. Der er forskel på, hvordan drenge og piger leger. Hvis vi snakker vuggestue børnehave, så drenge de senere sprogligt udviklet end piger. Og derfor er drengenes leg ikke verbalt båret på samme måde, som pigernes leg er. Så det vil sige, 2 piger, der sidder og leger med Barbie-dukker, men det er de vil simpelthen arbejde med den der dramaturgiske opbygning, hvor de netop vil snakke om, hvad skete der før det her tidspunkt, hvad sker der lige nu, hvad skal der ske, og det vil de aftale og forhandle undervejs. Jeg tror faktisk, vi glemte at komme til festival. Det var i dag, lige her nu. Og det var med dem. Men vi kan jo heller ikke, for vi skal jo passe vores babyer. Så veludviklet sprogligt er der mange drenge, som ikke er, så de kan slet ikke interagere på det niveau. Så derfor så bygger de i stedet for, fordi det er det, de udvikler på det her tidspunkt. Og så sker der så noget andet, når de bliver ældre, så arbejder de med relationen på nogle andre niveauer. Og drengene, de identificerer sig typisk med, hvis de spiller Warcraft eller nogle andre ting på computeren, så vil det også være nogle karakterer, som de ser sig selv igennem. De skal opbygge karakterer også. Dukker har som fænomen altid eksisteret, men en særlig dukke er et helt fænomen i sig selv. Barbie blev født i 59 og har holdt ved i over 50 år. Hun findes både som legetøj og som samleobjekt, og hun har altid båret moden. Selvom hun over årene har ændret udseende, og selvom hun kan have forskellige hud- og hårfarver, er hun helt sin egen og ikke sammenlignelig. Og Barbie-dukker, det er sjovt. De er sådan små, nogle er så tynde. Og så har de sådan noget forskelligt langt hår. Og så putter man tøj af og sådan noget. Og så er jeg et Barbie-hus. Det 1,5-årige barn vil rigtig gerne gøre de ting, der bliver gjort med dem på dukken. Hvorimod at den 4-årige, som i højere grad synes, at sådan nogle Barbie-dukker er rigtig sjove, jamen de vil så øve sig i at være voksen eller være ældre. Det, som dukken gør for barnet psykologisk, det er, at dukken kan jo også godt være et bearbejdende medie. Og det kan jo være, at hvis et barn er blevet skældt ud hjemme, og de sidder og leger med dukkerne, så kan det være, at den ene dukke faktisk skælder den anden ud.
og siger, du er også dum, og det er også bare fordi du er sådan og sådan. Og så på den måde, så gennemlever de den situation, som de lige selv har været aktør i. Men ved at spille den ude på det fiktive niveau, så får de bearbejdet den handling, der er sket med dem selv. Når piger bliver lidt ældre, jamen så vil de gerne have, at deres dukke har en identitet. Og det kan, altså, hvis hun hedder Sofie den ene dag, så kan hun altså ikke pludselig hedde Josefine den anden, fordi så hedder hun Sofie. Og det er den identitet, hun har. Og pigen ved godt, hvad kan Sofie, og hvad kan Sofie ikke. Jeg synes, jeg også skal hedde Sarah. Sarah er bare sådan et flot navn. Din baby græder, kan jeg høre. Nej. Karoline! At dukker er tidløse er Jytte Primdahls hobby et godt eksempel på. På trods af, at hun er pensionist, fylder dukker stadig meget i hendes liv. Fordi jeg synes, at simpelthen dukken ikke, og det er det mest fantastiske, altså for os piger. Altså jeg fik min første dukke, da jeg var 5 år gammel. Og siden da har jeg virkelig elsket dukken, og dukken har jo altid været inde i mit liv. Hvis sådan en dukke, den kunne tale, ikke? Og så har den jo lyttet til meget. Altså med store og små, så tror jeg, at jeg har omkring 130 dukker. Jeg er jo hele tiden nogen til. Jeg kan ikke stoppe med at så lave dem her. Jeg er ved at lægge sådan en varm farve, fordi når den har fået hud på, så skal den ind i min ovn og så bage. Og hvor du sidder i det her tøj, hva'? Ja, det synes jeg skal lige herover. Det er ikke svært at se, hvor inspirationen kommer fra, når dukkerne skal sove. Min mor, hun synger altid sang for mig. Dukken er det genstand, som barnet udlever sine forestillinger og sine forventninger og drømme og sådan igennem. Dukker har en helt særlig rolle i barnelegen, men der er ingen regler for, hvornår man er for gammel til at lege med dukker.